0-0. Starter kampen mod FC København, der er optakt for klokken 13. Det var det, han er ikke blank derinde, og han bringer gæsterne foran. Ingen har fat. Superbold af Nagalo, tror jeg det er, der slår den. Ingen, der overhovedet følger med det her løb. Ingen, der overhovedet er opmærksomme på Diomande. Og det er jo alt for simpelt. Den der, den er altså ikke så nem at hætte ind. Det er godt hætte ind af Diomande. Det er godt hætte ind, det der. Og det er en god aflevering.